kante. Altså hvis du mangler din defensiv, så vil jeg tage kante. Men hvis du for eksempel har Mirat, hvis du mangler sådan en god boldspillende midtbane, der kan lidt af det hele, så vil jeg tage The Kid. Altså han er uden tvivl den bedste spiller. Altså uden tvivl. Ja. Og prøv at se, altså uden tvivl. Hvorfor er han så god? Værne. Erni! Ja, det er jo noget helt andet med ham, altså. Ja. Neymar! Rotu! Så længe de skal bare ikke gøre sådan negativ. Nej, det er det. Det er også bare... Det er også bare... Den er afvægning. Du ligger nummer 2 meter. Hvad siger vi, chat? Bieber, nyt album ude. I dag eller hvad? Ja. Nyger han så? Nogen, der har hørt det. Hvad siger I? Ja, han er sgu da. Jeg synes, at hans album der på 5, det var da ufattelig godt. Altså, der er den der, hvor der er Love Yourself, sådan noget. Det altså, der er jo auto. Jeg kan jo ikke sige, det er dårligt, for det er de jo straight. Ah. Du kan prøve det nu, man. Ja, gør det konsistent. Ej, Anni. Der er 9! Du er en bass, altså. Hvor er du ikke så vundet, jo? Jeg spiller aldrig om lørdag. Nej. Næste skridt, det er, at du spiller i en pig. Jeg vil ikke sidde med en mikrofon og noget synkopier på det.